Kom maar. Jeg har jo lidt My Mama Set, den synes jeg, at spille live, elsker jeg My Mama Set. Det er bare, ja. Jeg vil sige, for mig er det helt klart, det vil være Roses Are Red. Fordi, ja, også fordi, at alt det arbejde, der lå bag i hele den sang, er der ikke nogen, der ved. Altså, vi lavede selv videoen, vi ville gerne bevise, at vi virkelig mente det her.